Ja, vi ser tydeligt, at han snakker hårdt. Der var tungen. Han kunne ikke gøre for det. Prøv at se. Man ser tydeligt, at han skal på toilettet. Det vil man erfare hele vejen hen. Og vi skal huske at lægge mærke til den tredje person, der går bag i ham nu. Han er ret gammel. Det er vigtigt med nærbilleder for at få en mere livlig reaktion blandt publikum. Og det skal lige siges, at han har 18 knæ, ham vi kigger på nu. Det er bare lige sådan, så I ved det, når vi kommer lidt længere hen i filmen. Det er vigtigt at ikke fokusere så meget på selve manden, men mere på karakteren, som tydeligt viser et livligt budskab om det at skulle på toilettet. Ja, filmen den hedder jo Manden fra... Og det gør den jo, og det er en titel, som man kan tænke ligge over. Fordi at, hvis man havde kaldt den noget andet, som for eksempel store køretøjer løber rundt om 14 gader, det ville have set dumt ud jo, for det passer ikke sammen. Det er der faglægget egentlig dårligt, det vi havde ikke taget højde for vinduet. Sådan. Ja, og nu skal jeg lige sige, når vi siger vi, så betyder det vores... Der er runelukket. Fuld gang der. Det vi vil opleve nu, det er noget, som man ikke kan forstå, hvis ikke man har fulgt ordentligt med hele starten igennem. Ja, desværre har der været 61 afsnit før det der afsnit, så hvis man ikke har set dem, kan man lige så godt skyde sig selv med en kæmpe ged. Hvis I lægger mærke til fingrene, så er de brugte. Til mere end andre formål. Og trøjen er også stor. Det er faktisk hans hoved, der er blevet multipliceret der. Den sidder fast på ham lige i det øjeblik. Det er det vi kalder for pest eller store kopper. Det er lukket, vi er i gang med der. Han scorer, det er scoreblik. Det er scoreblikket. Og der er hånden. Ved du hvad, sammen med det der, så bliver det en enestående sammensætning. En enestående stor æren. Der var munden. Faktisk er alle disse optagelser optaget med kun ét billede i sekundet. Det vil sige, at det hakker faktisk rigtig meget. Det er ekstremt slow motion. Det er det. Der er håret, det skal rettes. Det går utroligt langsomt. Læg mærke til Heinrich, der hænger op i træet. Hvis I lægger mærke til ham, der går bag i, så er han fuldstændig tilfældig. Han er der slet ikke. Da vi optog filmen, gik der slet ikke nogen. Jeg var den eneste, der sad. Læg mærke til det nu. Det har gjort ondt. Han har det største blå mærke. I skulle have set efter optagelserne, og hele hans hoved røg af. På hånden. Han fik et stort sår. Den scene blev lavet 2,5 gang efter det der. Hvor det var den bedste optagelse. Der er sokken. Ja, her har vi så højdepunktet i filmen. Det er det er næsten højdepunktet. Det der, ja, der var den. Det er ikke en sok, der kan spises. Det er faktisk verdens største sten, som man har bundet ind i 14 kilo tømmer. Læg mærke til smilet nu. Smilet kommer lige om lidt. Smilet. Superman. Ja, igennem hovedet. Det er utroligt, hvad man kan nu om dagen, hvis man... Snart så kommer gyseren. Der. Så. Og han døde aldrig. Tit men ofte. 14 af de billeder, der hænger baggrunden, er faktisk lavet af Leonardo DiCaprio. Ikke Picasso. DiCaprio. Ja. Og han er faktisk verdens største fisk, som er kommet op af en stor kilo. Bare en sor kilo. Fuldstændig stor. Det gør jeg tit. Det var helt stort. Det jeg pegede på der uden for billedet, det kunne I ikke se. Prøv at kigge den anden vej nu. Ja, der var det. Så er der porno. Hvad om de næste 2 sekunder? Der er alle der. Så er det numsen. Alle børn under 10 skal slå sig selv i hovedet med en kæmpe jagtøkse. Hvis de kigger på det her. Kastrering. Ja. Og der ser man så tydeligt, at efter 14 år kan han ikke føde børn længere. Hovedpudsning. Pusse. Og håret skal lige slås. Slå hår. Det mærker, at han glider sig selv på knæet. Han prøver faktisk at skære sine skuldre af, fordi de er alt for store. Det er han faktisk i gang med 100 meter hæk.
Uden ben. Han har ikke nogen ben. Og der fik han den. Der var hans blev slået. Det var utroligt. Det er helt vildt. Hvordan kan det lade sig gøre? Jeg gør det faktisk tit. Ja, men du har også 14 arme. Der. Han skulle lige kildes en gang for at vide, at han stadigvæk kun var menneske. Det var her, hvor at hovedkarakteren var ved at opfange sit mere svage punkt i livet. Hvor at... Og der har han så mistet sit højre pande. Vi har skåret hans pande af. Han troede ligesom, at han var blevet lidt mere værd. Lidt mere majestætisk. Og vi finder hurtigt ud af, at hans skulder ikke er lavet af store stykker jern. Men det er bare 2 stykker klattersynk. Ja, som der ligger inde under skulderlapperne. Lavper. Det er altså autentisk det der. Selvfølgelig. Ja, det er optaget med film. Små børn kan nemt få traumer af det her. Så det skal vi lige sige. Inden I ser filmen, der skal I huske at slukke. Sådan så at børn og andre fedt ikke løber rundt om sig selv. Vi nærmer os drastisk klimakset. Den her film tog et år at lave. Så vi kan tydeligt se årstiderne skifte. Med drastiske. Ja. Kig ud af vinduet. Ikke nu. Han er i gang med sejrsansen. Nej, ikke nu. Ja. Nå. Der kommer rum tallerkenen her. Ja, en hel tallerken. Nej. Nej. Han bliver ked af det. Nu kommer klimakset. Det bliver vildt nu. Nu kommer klimakset. Jeg tør næsten kigge. Nej.